Jeg valgte danselinjen, fordi at, jeg gerne ville prøve noget nyt. Jeg kunne lige så godt have valgt musiklinjen eller idrætslinjen, men så tænkte jeg, at det kunne være sjovt at vælge dans. Fordi jeg er aldrig rigtig gået sådan rigtig til dans. Jeg har valgt den, fordi at, jeg kendte den, så der har vi forvejen, Daniela. Og jeg ved, hun er rigtig god, og der stod også rigtig gode ting om hende. Og så har jeg danset før, og så ville jeg gerne fortsætte med det på efterskolen. Og så da jeg så, at vi havde en linje, og det var hele den danselærer, vi skulle have, så valgte jeg bare at tage danselinjen. Jeg synes, det er rigtig godt. Ja. Vi har det sjovt sammen, når vi danser. Det er stadig hårdt, men vi har det sjovt i hvert fald, men vi kan godt tage det seriøst også. Men vi har et rigtig godt fællesskab for os. Det foregår så, at vi er blevet delt op på 2 hold. Det er ødehold, og så er det mindre ødehold. Og så danser vi 1,5 time hver. Allerede mega god. Vi har god opvarmning, vi har god dans. Vi har det sjovt. Ja, det er gode koreografier. God opvarmning. Min del har det i hvert fald været, samtidig har det både været hiphop, men også vores, vi har lavet, hvor vi skulle danse live musik, fordi det er en udfordring, at man skal danse live musik. Men samtidig har det også været hiphop, fordi det plejer at danse. Mit yndlingsforløb, det var nok teaterkoncertforløb. Det øvede det ikke så øvede, fik forskellige dans og dans til, som musikerne de har spillet. Og så dansede vi til Lille Mor.